Han er nice. Han er så Lisa, følger til Lisa. Hun er lige over. Hallo, hej Ida. Hallo, hej Julie. Optag lige mig. Okay. Kom ind, Julie. Nu skal vi skal altså dreje. Ida, du lader en kort i vores, så kan I fortælle mig det. Så kommer jeg optage mig. Hej, Ida! Hej, Julie! Oh my goodness. Optaget. Hvorfor er der blis på? Tryk lige ned på den der stjerne. Ja, den siger. Der er sådan en stjerne nede i hjørnet. Det gør du også der. Tryk lige på den der stjerne. Der er sådan en stjerne nede i hjørnet. Nå, det her. Sådan der, så er der ikke blis på. Der er lidt koldt. Ja. Ej, jeg bliver altså lige nødt til. Kan du huske det? Det er i den der uge. Nå.